Hej sammen og velkommen til den her video. I dag er det Bottle Flip Part 11. Første level, make it in. Ja. Anden level. Sidste level. Nej. Undskyld, men det er allerede ikke den første gang, det sker. Undskyld alle sammen. Når jeg hører den der lyd, så er den landet. Ja! Men nu synes jeg, det var alt for den her video. Hvis I kunne godt lide videoen, så husk at like, subscribe. Og vi ses i den næste video. Men vi slutter lige af med level 2. Vi ses!